nået til? Nu er vi nået til, at Alma skal have sit nye værelse. Monster High. Skriv der lidt. Det kan ikke vinde. Hvornår må jeg tage det af? Det må du om 1, 2, 3, nu. Skal vi prøve en ny seng? Se om den er god at ligge i? Ja, der er også Monster High. Hvordan synes du, skat? Ja. Det var godt. Der er